Det bedste ved spejdernes lejr er, at man er sammen med alle de andre spejdere. Og det værste er, at man skal hjem. Det bedste er nok om aftenen, når man bare sidder og hygger i teltet og bare er sammen med alle sine spejdervenner. Og det værste det er nok, at det er så meget regnvejr, og at det bare så irriterende, der er mud over det hele. Det bedste ved spejderlejren er nok, at man er sammen om det hele. Og det dårligste er det der regn og mudder, og man ikke kan sandaler på eller sådan noget. Det bedste ved spejdernes lejr er, at man er sammen med rigtig mange andre spejdere. Og det værste er nok ved spejdernes lejr er, at Det bedste ved spejdernes lejr er, at når man er, man er sammen med sine venner, så man ikke så tit er sammen med.